Vi skal være et indflydelsesparti, og vi skal have den ambition, at vi bliver danskernes foretrukne borgerlige indflydelsesparti. Et indflydelsesparti, som godt kan finde ud af at lave kompromis og gå på kompromis, men ikke gå på kompromis med hvad som helst. Et parti, som er klar til og evner at gå i regering, men ikke vil i regering for enhver pris. Ja, netop et borgerligt liberalt parti, der ja, både kan opføre sig ansvarligt og voksen og skabe nogle resultater på Christiansborg, uden at man mister blikket for den langsigtede borgerlige værdikamp, og uden at man glemmer sin egen eksistensberettigelse. Det er det parti, Liberale Alliance skal være.